McCowards. Adamsen sætter i spurt. Barkis ligger modsat. Barkis får den her. Det er glimrende spillet af McCowards. Barkis. Straffespark til Silkeborg. Det er suverænt sat op det her af gæsterne, der lykkes med en kontra her, der giver en kæmpe chance som det aller sidste i første halvleg. Det er et genialt løb af Tony Adamsen. Så prøv at se der. Nummer 23, de går alle sammen den vej. Og det er jo det her, Jonas Barkis kan. Dejlig snæver træk. Og straffesparket indiskutabelt. Nu er det, Adamsen kan komme på måltavlen igen. Og i sikker er han. Tony Adamsen stikker den til Cornelius. Så mangler han ind foran. Larsson. Der bliver hævet i Larsson. Der bliver fløjtet. Der bliver parret. Ned mod pletten. Og en stor mulighed for FCK til at tage sejren. Dix gør det. Passerer Nikolaj Larsen. 7. straffesparkscoring i efteråret af den nybagte indoneser. 2-1 til FC København.